mandag begynder med M. Morgen maden mangler. Meget, meget morsomt. Mandag morgen bukker mange meget. Måske må man mangle meget mandag. Og tirsdag begynder med T. Mandag. 20 torsk til tirsdag. Tænker 13 træner. 20 torsk til 13 trætte træner. Træner tænker temmelig tumpet tirsdag. Tirsdag. Omkring 8 okser. Okser onkel Ole. Onsdag over kommer onkel Åsa. Og min okser, okser, okse onsdag. Og torsdag begynder også med til. Toget tuder tidligt. Tante Tora tripper. 10 trætte tæer til torvet torsdag. Tora tager til torvet tidligt torsdag. Og så er vi kommet til fredag, og det begynder med F. Ule finder fuglefrø. Frøer fanger fluer. Fedt og frode fisker fredag formiddag. Fredag fanger frode 14 fjordfisk. Søen spejler solen. Sivet svejer sagte. Solskin sommer siger sikken søndag. Sådan en søndag svømmes, sejles, soppes.